Nú er vi kommet her i Lækjargötu 16, som er nybyggt rækkehuset. Første dag, du når ind til døren til hall. Når man ser til venstre, kan du se børneværelse. Her i børneværelset er en børneseng og køleskab. Sagkvist i opgangen viser en træ, der hænger på væggen. Disse træer er en tøjkøen. Næste bedværelse er et børneværelse med børneseng, klædeskab og hylder. For næste børneværelse er et soveværelse med skabe og et spejl. Så her er en stor dobbeltseng, og i vinduet er den boltet til en lampe. For næste toilet. Næste værelse er et vaskeri. I vaskerum er en hænger, vask og vaskemaskin. Så er opbevaring. Så du kan se her er en stor TV. Så her er kokken med køleskab, fryser, komfur og mikroovn. Her vi har 2 sofa. Hvis vi kigger her ut av vinduet, vi kan se ved det Bilgeren plattform. Her vi kan se en smykkehave. Smykkehave har et grill. Til sides vi har en andre oppe her med mange ting.